Bagdad, på kalifen Harun al-Rashids tid, levede der en mand, der hed Sinbad. Han levede af at slæbe tunge byrder på sin ryg fra den ene ende af Bagdad til den anden ende af Bagdad og bringe varer fra markedet hjem til menneskerne. Og efter nogle dage, så kom der et skib. Jeg så det komme langvejs fra. Jeg begyndte at vifte med min store fane, og jeg så, hvordan skibet kom nærmere og nærmere og nærmere, og pludselig blev solen mørk. Og da jeg kiggede op, så jeg den største fugl, jeg nogensinde havde set. Den var oppe i himlen, og jeg gik tilbage og ind imellem træerne, mens jeg så, hvordan fuglen landede oven på det, jeg troede var en bygning. Næh, det var fuglens kæmpe store æg. Hvis du vil høre resten af historien om Sinbad Søfaren og en masse andre fantastiske historier, så er der Fortællefestival på Vikingeskibsmuseet mellem den 21. september og den 28. september. Den hedder Havets Fortællinger, og der kommer fortællere fra hele verden og musikere også, og det bliver helt fantastisk.